Det betød jo så mere for ham end bare det. Det var oplevelsen i, at de sad og lavede noget sammen. Jamen, Smykbar for os betyder en masse forskellige ting. Vi elsker at være herude i Lyngby, blandt andet fordi at vi kan se, hvilket indtryk det gør på vores skønne gæster. Vi havde en mor og en søn herude, som var gæster, og det var første gang, de var herinde i Smykbar. De var mega nysgerrige på, hvordan det ligesom fungerede. Jeg snakkede rigtig meget med ham søn. Han var 7-8 år gammel. Jeg kunne bare mærke, at han bare var helt forelsket i processen, og han lavede det første armbånd, og næste uge kommer han igen og laver så det andet armbånd. Jeg ser ham rigtig tit. Han kommer tit ud i Lyngby og laver sin armbånd, og det er bare sådan det her moment, man ligesom har sammen. Altså, han havde med sin mor ind og lavede det her armbånd, og det betød jo så mere for ham end bare det. Det var oplevelsen i, at de sad og lavede noget sammen. Folk skal stemme på Smykbar i Lyngby, fordi det er et sted, hvor vi skaber nogle rammer for at være sammen og lave noget hyggeligt sammen. Få en super god service, uanset om du er kreativ eller ej. Læg telefonen lidt væk, kom i de her smukke omgivelser, stem på os.